Hej og velkommen til Random Gamers.dk. Jeg vil lige undskylde det hele. Vi ved godt, at der ikke er kommet særlig mange videoer ud på det sidste, og vi har en god grund til det. Vi er ikke rigtig sammen med ham, der laver videoerne. Men og jeg har heller ikke rigtig fået nogen bærbar. Jeg har stadig den gamle lort. Og så tænkte jeg sådan lidt på, om I måske kunne komme med nogle idéer til nogle vlogs, eller Ask Me's, eller randomness videoer. Eller en eller anden form for et eller andet, så der kommer bare lidt posting på kanalen. Vi ved godt, at I ikke er ret mange subscribers, men alligevel kunne det være mega fedt, hvis I bare kunne komme med et eller andet form for, et eller andet vi kunne lave, et eller andet jeg kunne lave, imens at bare ham vi finder en dag, eller en anden dag, eller et eller andet, ikke? Whatever. Men det var bare lige det, jeg lige vil sige, og så lige omkring Facebook. Der sker heller ikke så meget, altså. Og så, ja, YouTube-kanalen, altså, vi er bange for, at vi bliver nødt til at køre den sådan lidt på standby, hvis vi ikke får skubbet nogle videoer ind på plads og sådan noget. Og så, og sådan noget, ikke? Og så, ja, det var faktisk bare det, YouTube. Tak fordi I så med, og subscribe og comment og like, hvis I har lyst. Og så er I søde. Mit navn er Markus, og jeg er fra Random Gamers.dk.